Han er nice. Ja. Gør det igen. Hvornår? Ej, stoppede det nu. Pis. Så er det godt anstrengt dig lidt mere i hvert fald. Hold op. Ej. Så stopper vi så på i dag. Hvorfor stoppede den? Så, nu kommer krab. Nu går krab i gang. Det er godt crazy. Crazy. Vent lidt. Det vil du gøre en anden dag. Krav goes crazy. Pumping. Krav goes. Kan de ikke dreje en pistol? Lige nu. Kan du ikke nå den? Jeg kan nå den. Det er bedre. Ej, for helvede. Jeg sidder i vejen. Der var jeg. Jeg sidder her. Daddy. Det er sgu aldrig færdigt med dig, Jonas. Åh, den er blevet stor nu. Jo, man, prøv at se, hvor stor den er blevet. Blodskummen. Hvad fanden? Chokoladen forsvinder bare. Han tager med en om. Han tager med en om. Pumpet grav. Nu han lytter lige om der er hul på. Please pump it more. Han er faktisk blevet flot. Ja. Jeg må sige, at han som mig, så det var et flot. Det er flot. Jamen det er rigtigt. Det er sgu blevet godt at se. Jeg har set den. Det er fint. Tak og krav. Tak til Krav. Tak til krav.